Herude vestpå leves og opleves livet på en særlig måde. Her møder Danmark uendeligheden. Her åbner himlen og havet op. Naturen inviterer dig til at strække øjnene og trække vejret lidt dybere. Så du mærker, hvordan Vesterhavets salt får luften og livet til at smage mere. Forunderligt og foranderligt. Herude vestpå bevæger alt sig. Vandet, luften, sandet, sindet bevæger dig, rykker dig mod det nære. Her har du plads til at være sammen og helt alene. Her finder du ro til tanker og drømme. Utæmmet natur, der får dine vilde idéer til at vokse. Så de kan blive til store begivenheder. Kunst, mad, arkitektur, historie og oplevelser. Herude vestpå går solen sidst ned. Her kan du se lyset, mærke mørket og finde meningen. Herude vestpå, langt fra alt, kommer du tæt på det, der betyder mest.